Vi er i Blokhus og i en ejendom, der hedder Kanappen, som ligger 100 meter fra Danmarks bedste badestrand. Kanappen, det har oprindeligt i 100 år tilbage, der har det været et bageri og konditori. Og da jeg så overtog ejendommen for et par år siden, der var ejendommen helt ledig. Og så siger vi, hvad sådan skal vi lave her? Og når man så kigger sig omkring og vil gerne have noget, der skaber lidt liv i Blokhus, jamen så beslutter man for at lave et galleri. Vi prøver at lave et anderledes galleri end andet sted, fordi mange andre steder, der har man måske 10, 15, 20 kunstnere. Vi har over 100 kunstnere hele tiden, fordi vi synes, vi vil gerne favne bredt. Og herinde, hvor vi sidder lige nu, det er inde i en restaurant, hvor der tidligere var en Rasmus Klump restaurant, men den fik vi indlemmet også, sådan at vi både har et galleri og en café i sammenhæng. Det skaber en rigtig god stemning, at caféen er kommet med. Også mange gange er der måske et ægtepar herinde og går og kigge, hvor de ikke begge er lige interesseret. Og så passer med, at så kan manden eller konen lige sætte sig i caféen med en kop kaffe eller en øl eller noget og læse avisen, mens den anden part går rundt så. Vores galleri, det er indrettet i to etager, og det er sådan, at det er blandet malerier og skulpturer og keramik og smykker og ja, you name it. Og der er det sådan, at vi også her i huset gerne vil have nogle flere ting til at ske, så derfor er der skiftende arbejdende kunstnere, der alle weekender i året rundt er der faktisk kunstnere, der kommer og står her og arbejder. Og det kan både være malere, der står malere i huset, men det kan også nogle gange være keramikere eller glaskunstnere, og vi har også smykkekunstnere, der sidder her. Og vi har endda også haft bronzeskulptører til at sidde og lave modellerne til hendes bronzeskulpturer. Så er det også sådan, at vi arrangerer forskellige workshops med malerkursus, smykkekursus, skulpturkursus osv., hvor man kan melde sig til. Hvor det kun er sådan en mindre gruppe af gangen, der kan deltage, som regel maks 12-14 personer. Det passer bedst, så de virkelig får noget ud af det, dem der kommer. Og det er sådan en anerkendt gyldmaler, der underviser. Og det er både for begyndere og øvede. Det er fuldstændig lige meget, man har prøvet før. Og så kan man komme på et weekendkursus, hvor de får frokost og maler både lørdag og søndag. Og vi har haft skulpturkurser her, hvor de ender faktisk med kursisterne at lave to skulpturer og tage med hjem. Vores beliggenhed er lige tæt på stranden, og så det, den lys og den luft og den hvad skal vi sige, charme, der er i det, det gør altså, at der mange, der tiltrækkes af det og får en stor fornøjelse ud af at komme og være enten med på et workshop eller blot komme og så blive inspireret og få sig en rigtig god kunstnerisk sanseoplevelse i galleriet. Det betyder meget, både for vores kunstnere, som står og maler her, de elsker at få lov at stå og male og kigge ud på vandet dernede, og især når der er god vestenvind, og så der virkelig er gang i det. Og vi har rigtig mange gæster her i løbet af år. Vi har prøvet at lave en kundetælling, og det er da de der 30-35.000 om året, vi har af besøg, så det er jo rigtig mange. Så skal vi også favne bredt, fordi at der skal være noget for alle. Hvis du står og mangler en værtindegave, så har vi det. Hvis man står og mangler gaver til bryllup og hvad søren man nu ellers skal til, det har vi også. Det kan være smykker, det kan være glasting, keramik og jamen alt, hvad folk de sådan finder på at lave af sjove ting og flotte ting. Så det er det, vi sådan har satse mere på i år. Sidste år, der var det nok mere de større ting. Men altså, nu er vi blevet enige om, at vi skal altså også have sådan ligesom en gavebutik her nedenunder. Og så op ovenpå, der er det hovedsageligt malerier, der er, og større ting. Fordi der er jo mange turister i området her, som gerne vil have sig en eller anden lille ting med hjem. Så det har vi jo satse på. Er noget, jeg kan hjælpe jer med? Jamen, det er jo fordi, vi har måske lidt kig på det der. Jamen, ideen med at få stedet her op at stå med Galleri Blokhus, det er simpelthen værd at få skabt nogle spændende oplevelser for de mange turister, der kommer her i området for at skal enten bade eller have en tur i skoven eller bare have en god ferie. Og det er simpelthen også blevet en succes, vil jeg sige, på de her halvanden år, vi har været her indtil nu. Jamen, der er en super god stemning her, og det er også, fordi der er så meget liv her. Der er altid kunstnere, og
selvom der ikke måske står nogen og maler den dag, så kommer de tit forbi. Vi er åbent hele året rundt, men om vinteren, der har vi så kun åbent fra torsdag til søndag. Fordi der er der knap så mange mennesker ved badestranden jo. Men der er stadigvæk mange, der tager en tur til vandet for at opleve den dejlige, hvad kan vi sige, friske luft. Og så samtidig skov og natur, vi har her. Så det gør, at vi får rigtig, rigtig mange besøgende, også i vinterperioden. Og det er vi glade for. Det skal være et godt sted at komme. Det skal være et sted, hvor man bare har lyst til at komme. Mange, der bor hernede, jamen, de kommer med deres gæster og siger, jamen, vi bliver altså nødt til lige at vise det her frem, fordi vi er så stolte af at have fået et galleri her i Blokhus. Og det bliver vi jo glade for at høre. Ja, vi synes jo, vi har det bedste i Danmark.